er sket noget meget forfærdeligt. Jeg tror måske, at Carla er løbet hele vejen hjem til Hawaii eller et eller andet. Fordi jeg har ikke hørt fra hende. Jeg har ledt over det hele her, i det her område. Og hun er som sunket i jorden. Vi ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Hvad? Carlas flotte hårspænde. Vi må hellere finde ud af, om der er nogen, der har set hende. Og hvordan kan man ellers gøre det, end at spørge alle svanerne, der bor i søen? Ved du, hvor Carla er henne? Nej, den ved ikke, hvor Carla er. Hej, Carla! Hvor hyggeligt! Ja. Har du løbet? Ja, det har jeg. Carla er lidt forpustet. Carla, hvorfor løber du? Det er fordi, man skal holde sig i form. Ja. Sådan, så bliver man nødt til at løbe en gang imellem. Og jeg har hørt, at du er løbeekspert. Er det rigtigt? Ja, på Hawaii. Hvor meget tid er det, børn skal bevæge sig? Det er meget. Det er mange gange om dagen. Er det en time? Er det så meget? Ja. Så er det det. Ja. Vi skal bevæge os en time hver dag. Ja, en time hver dag. Det er det danske flag. Det er det danske flag. Men hvad har det med løbning at gøre? Men det har ikke noget med løbning at gøre. Det har noget at gøre med, at jeg har fødselsdag i dag. Til? Hurra! Hvor gammel tror du, jeg blev? 100. 100 år. Det er næsten rigtigt. Hvor meget er det så? 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 20. Så derfor så skal vi have sådan en her i. Og når man har fødselsdag i Danmark, så må man bestemme, hvad man laver hele dagen. Så jeg kunne godt tænke mig, at det er dig, der viser i dag nogle rigtig seje løbemoves, så mig og Viggo kan lære det, fordi... Jamen, det ved jeg ikke helt, om I kan lære. Men der skal I øve jer. Men nu prøver vi. Men mig og Viggo, vi ved godt, at øvelse gør mester. Og her kan jeg se, at Carla løber med høje knæløft og en meget høj arm også. Hvor var det flot løbet, Carla. Men Viggo kunne godt tænke sig at vide noget, fordi Viggo kan ikke forstå, hvorfor du løber med den ene arm oppe. Jamen, det er jo fordi, så kan I alle sammen se, hvor jeg er henne hele tiden. Så er jeg her. Så er jeg herovre. Vinker du nogle gange til folk? Nej, det er der slet ikke tid til. Det er der ikke tid til? Altså, når det er løb, så er det løb. Vi glæder os til at se nummer 2 løbemulighed. Nu løber Carla baglæns. Det var altså meget flot, det der, du lige lavede. Hvad var det? Det var baglændsløb. Baglændsløb? Hvad gør det godt for? Jamen, det er noget, jeg gør på grund af, jeg ved ikke, om I så det før, men der løber jeg rigtig hurtigt. Og hvis jeg skal ud og løbe med nogen, jeg kender, og dig lige her, så er det godt at lige at vente om og se, hvor du er henne. For så er jeg langt væk. Men nu er vi kommet til den del af læreprocessen, hvor det er mig og Viggos tur til at prøve at løbe. Det er Carla. Det bliver spændende. Ja, det bliver nemlig rigtig spændende at se, om vi kan finde ud af det. Men jeg håber, du så godt efter, fordi det... Jeg tror godt, vi kan finde ud af det. Tror du, Viggo? Ja, Viggo tror også godt, vi kan finde ud af det. Det var godt nok hårdt at løbe. Carla er løbet væk. Eller hjem. Og jeg har fået lidt ondt i mine ben. Specielt det der baglændsløb, synes jeg var lidt hårdt. Eller faktisk var det Viggo, der synes, det var lidt hårdt. Jeg tror, at mig og Viggo, vi skal hjem og øve os lidt på det der løb. Fordi det er lidt svært, og vi vil jo gerne blive lige så gode som Carla. Viggo og mig, vi håber, at I alle sammen har lært rigtig meget i dag. Altså, I bare tænker, jeg skal ud og løbe, ligesom Carla, lige ved Viggo. Woohoo! Så det håber jeg alle sammen vil gøre, for det er super sjovt og meget hårdt, synes Viggo. Jeg synes ikke, det er så hårdt. Men tak fordi, at I alle sammen så med. Det er vi meget glade for.